Og det er altså så en... Vi får lidt superhit igen, ja. Måske med Nicky og Ronny der. Nu er det så spændende at se, om lillebror til den her gang, der trækker Jette længst strå til. Ronny, han har fået yderbanen igen. Det passer ham udmærket. Der er godt med nap op i første sving der. Så det bliver helt spændende. Men det er Jesper B. der går, og Ronny han kommer hele vejen rundt. Han laver samme tur en gang til rundt om hele flokken. Og han det er da fantastisk. Ronny Petersen. Han er bare op i det løse deroppe, og han vil. Det er, når de er sammen. De der Jesper, han presser ham hårdt til at gå fuldstændig under ham. Nick, ja, der kommer Jesper. Han går forbi Jesper. Lukker lån på ham op på siden. Helt fantastisk hit. Jesper B. har sagt, nu skal det være slut. Og Ronny, han holder på derude. De bliver ved. Så var han ramt Ronny Petersen lige ved at styre det, men han holder sig oppe fantastisk. Det var synd, der skete. Jeg tror, Ronnys kæde. Der skete et eller andet med kæden, men en balance, han havde i den gutte. Han fik faktisk et kolossalt puff ind i svingen, men blev hængende på maskinen. Helt fantastisk. Det må jeg nok sige. Jeg tror, jeg så lidt Gnister springe op. Jeg tror, hans forkære lidt eller andet sprang. Nu skete der noget med Nicky også. Og Jesper B. Jensen holder i mål til fjerdepladsen. Nicky trillede lige så stille og roligt ind til en femteplads, og så Ronny Petersen kom slet ikke i mål og får altså sjettepladsen. Der er nok meget, der tyder på, at du har ret, Ole, at det var kæden, der sprang der. Jeg synes også, jeg så nogle gnister. Ja, der skete et eller andet. Jeg ved ikke, hvad det var. Så, det må jo her se. Vi starter jo se Nicky der på inden. Det er ham i den røde, der lige prøver på at få en lille 20-start. Derfor misser han den faktisk lidt. Det er Jesper B., der er fuldstændig kold og rolig på starten. Laver en kanonstart. Nicky står lidt på tværs. Men se nu Ronny derude i den gule. Han kommer bare med fuld billet derude. Han elsker at være deroppe i det. Og har lidt meget stærk. Han har nogle muller derhen. Han holder den på. Ronny siger, ved hvad, nu får I noget baghjul igen. En gang til skal I have noget stryg. Men Jesper siger, ja, lad os lige vente lidt. Alle hit, de er jo 4 omgang. Prøv at se, kanonsving Jesper laver i den vige på inderbanen. Der kommer han Jesper. Prøv at se, han presser den fuldstændig. Ronny hænger helt ud. De kan næsten ikke. Der er de ved at ramme sammen med hinanden op ad langsiden. Fuldt. Se der, hvordan han pærer lige. Han er styrt rør næsten ved jorden på Ronny Petersen. Han samler den op igen. En balance, de gutter har det. Se, der ser du gnisterne springe. Jeg tror, hans forkæde, den sprang. Det kan være, der skete et eller andet, da de ramler lidt sammen. Lidt ærgerligt. Men en balancesoda. Han styrer var ikke andet. Se der, prøv lige mærke til det. Ikke andet end fuldstændig. Der sker det. Forkæden, det er for- eller bagkæden, der røg af. Jeg tror, det var bagkæden.